Hej YouTube, og velkommen til den her video. Det er en hurtig video. Det er noget nyt, jeg vil køre på min YouTube-kanal. Det er en video, hvor jeg bare lige gør mig klar og snakker imens. Det har jeg nok set på andre YouTube-kanaler. Jeg synes, det var meget inspirerende. Og derfor vil jeg også lige prøve at lave sådan en video til at høre, hvad I synes om det. I dag er det bare lige sådan hurtigt gør mig klar ting, fordi at jeg skal ikke de store, jeg skal bare lige mødes med en veninde. Så det er bare, hvordan man gør mig klar. Og så snakker jeg om, hvordan det går med mit liv, og hvad der skal ske, og med fyre, og bla bla bla, og ja, altså, så jeg synes bare, vi skal gå i gang. I dag tager jeg den her bronzer fra Nielsen Jord, bare lige sådan hurtigt, fordi at jeg skal ikke, som sagt, det store. Jeg har ikke noget spejl, jeg har den her spejl faktisk, og så den her, altså selvfølgelig har jeg de der små spejl til min makeup, men det er fordi, jeg har lige ødelagt den anden spejl her en anden dag, eller ikke her en anden dag, det er faktisk noget tid siden. Bruger den her børste fra Max Factor, som jeg I nok godt ved, jeg har snakket om. Altså lige nu med mit liv, så har jeg det faktisk sådan, at der er sket meget jo. Der er sket rigtig, rigtig meget. Jeg starter jo, altså, jeg kan ikke komme udenom, at der hvor jeg startede hen, det var dengang med For Lækker til Love med Gustav. Og der er faktisk rigtig, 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 selvom jeg har blogget om For Lækker til Love et par gange og snakket lidt om det, så synes jeg alligevel, at folk spørger ind til det tit. Altså, det skal lige først og fremmest fastslås, at det er altså et reality-program. Og når man er med i et reality-program, så er det altså ikke som I ser det på fjernsynet. Og selvfølgelig vidste jeg godt, hvad jeg gik ind til, men jeg havde selvfølgelig ikke regnet med, at det ville blive så stort. Det kan man jo aldrig regne med. Man kunne aldrig regne med, hvordan delen blev. Men jeg ved godt, at jeg skældte mig ud i forhold til hans andre dates. Og ja, hvordan siger man det? Uden at lyde for selvfød. Så var jeg jo lidt spændende person. Og indtil, altså jeg er ikke uvenner med Gustav i dag. Vi faktisk begyndte at snakke sammen igen. Gustav kommer jo over på Selected Bloggers nu her, så vi skal være kollegaer. Så det bliver rigtig, rigtig spændende at arbejde sammen med ham og få ham ind på Selected Bloggers. Eller at han er kommet ind på Selected Bloggers, det synes jeg, der er skide fedt. Han er en skøn fyr. Altså, men man skal også huske på, at hans program, det er jo, For Lækker til Love, er jo Gustavs program, ikke? Så det er jo ham, der styrer programmet. Så selvfølgelig skal han have lov til at være den, han er. Og jeg synes tit, at folk de siger, at det er For Lækker til Love, og bla bla bla, og hvorfor gad du udstille dig selv, og sådan ting, hvor jeg bare tænker, slap dig af, mand. Det er jo for helvede reality. Og det er igen, det er det, folk gerne vil se, og det er bare så sjovt, at hvorfor blande dig, og hvorfor blive så sur omkring det, fordi hvis det ikke er dig, der er med, så er det jo, ikke, så er det jo lige meget. Hvis man ikke kan lide at se det, så skal man lade være med at se det. Jeg skulle faktisk have taget den her den her Drops of Yard serum fra The Body Shop på, inden jeg tog puder på. Men altså, den er faktisk lidt for sent nu. Men det er også fordi, jeg skal ikke have concealer foundation på, så det er nok derfor, jeg ikke har taget den. Jeg ikke tog den på. Jeg skal jo til gengæld bare lige hurtigt have lidt makeup på, ikke? Det er ikke lige det store. Jeg går ikke med makeup til daglig faktisk sådan helt vildt. Men det gør jeg faktisk bare nogle gange. Nogle gange synes jeg, det er sådan dejligt nok. Altså, der er mange af jer, der spurgte mig, om jeg går med makeup hele tiden og sådan nogle ting, men altså for mig er det bare sådan hyggeligt, jeg synes, og til jer, der spørger, om jeg er en dreng eller en pige, jeg synes bare, I skal stoppe jer selv. Makeup er jo sådan både til mænd og kvinder, altså alle filmstjerner og alle kendte og alle dem, der laver Godmorgen Danmark, altså, de har jo makeup på, så jeg synes bare sådan, du ved, makeup det gør bare noget specielt. Det fremfører en, i stedet for at ligne en død hund jo. Nå, nok om det. Forresten så tager jeg den her primer fra Dennis Knudsen, som er bare en af mine yndlings. Man skal faktisk bruge den som øjenskygge, men jeg bruger jo ikke øjenskygge, så jeg bruger den bare til under mine øjenbryn. Så for at lige kunne gøre det glans, eller sådan, hvor det ser sådan rigtig flot ud. Begge sider. Ikke så meget, man skal ikke putte for meget i. Og så tager jeg bare min hånd faktisk og gnider den ud. Nå. Men jeg skal også lige snakke om min kærlighedsliv, for det er der rigtig, rigtig mange af jer, der har spurgt mig ind til. Min kærlighedsliv lige nu, jeg har jo faktisk omkring med mænd og kærlighed, og hvordan det har været for mig, det har jeg faktisk holdt meget, meget hemmeligt. Fordi jeg synes,
tit, at folk de står i kø for at ødelægge det for andre, når de begynder at se en. Og selvfølgelig har jeg også set, at jeg har datet en eller to ind på min Instagram til jer, der følger med derinde. Hvis du ikke ved, hvad jeg hedder på Instagram, så skal du nok lige skrive den ned under den her video. Husk at tjekke min beskrivelse forresten. Der plejer jeg at linke lidt til forskelligheder på sociale medier. Se, nu ser det sådan her ud. Jamen, ser det godt ud? Altså, man bliver helt sådan lidt, du ved, det shiner bare op en, ikke? Jeg så jo sådan en sød fyr her ikke så længe siden. Men det gør vi så ikke mere alligevel, fordi han var bare, du ved... Altså, jeg gider ikke bare være sammen med folk, bare for at være sammen med folk på den måde. Altså, det har jeg ikke lyst til. Jeg går faktisk meget op i det der med, at man skal virkelig være seriøs og sådan nogle ting. Omkring fyre og, du ved, sex og bla bla bla. Og jeg har... der ryster jeg hele kameraet, det må jeg undskylde. Og så tager jeg resten, undskyld, jeg afbryder min... streg fra, hvad hedder det nu, Body Shop. Jeg plejer faktisk lige hurtigt at gøre sådan her inden. Altså, jeg har ikke bare lyst til at være sammen med folk, bare for at være sammen med dem, som sagt. Så det kunne han ikke forstå, så stopper han bare der. Jeg har ikke lyst til at nøje, så jeg har ikke lyst til at gå på kompromis, bare fordi jeg synes, en fyr er sød. Jeg kan godt droppe en fyr, bare fordi, altså, selvfølgelig synes jeg, han var sød, og det gør mig da også ked af det, ikke? Fordi at jeg synes faktisk, han havde det, der skulle til. Men når han ikke er klar til det, og bare gerne, du ved, hygge sig og gå i byen og sådan nogle ting, og så har jeg bare ikke lyst til at, du ved, være med på vognen. Det er fint nok, at andre mennesker har lyst til det, den slags, men jeg har bare ikke lyst til det. Og det kan godt være nogen, der siger, ej, hvor er du kedelig, og bla bla bla, og sådan noget, ikke? Men altså, sådan er det bare. Jeg har ikke lyst til at blive udnyttet af ekstremt mange fyre. Og ja, så vil jeg hellere vente end alt det der one night til noget, ikke? Men altså, det er jo forskelligt, hvordan folk de har det med det. Nogle synes, det er fint nok, andre synes, det er, hvad hedder det, mærkeligt, og nogle synes, det er helt forfærdeligt. Altså, jeg har det bare sådan lidt, jeg har bare lyst til at være den, jeg er, og hvis man ikke, altså der er jo rigtig mange fyre, der skriver til mig, det kan jeg ikke komme udenom, men nogle er bare lidt aggressive i det, synes jeg, altså. Med sådan nogle, som jeg også har skrevet på min blog, og sådan nogle, hvor der er nogen, der bare har sendt mange, mange ubehagelige beskeder og nøgenbilleder. Altså, selvfølgelig kan jeg godt gå med til, når det er bare sjovt og sådan ting. Det kan jeg også selv lide at gøre. Men altså, nogen bliver bare sådan lidt for seriøse. Og så når man sådan afviser en fyr, så bliver de bare totalt nogle gange, oh my god, du ved, du er bare en luder og sådan nogle ting. Det skriver de. Men så tænker jeg bare sådan, hvordan kan jeg være en luder, når jeg lige har afvist dig, ikke? Men altså, det tager jeg ikke så tungt mere i mit liv, fordi det har jeg ikke lyst til. Altså, hvis han synes, jeg er en luder, så må han da gerne synes det. Men I må gerne lige, skrive lidt, hvor gamle I er. Fordi YouTube er jo nyt for mig. Det ved I jo godt. Og jeg prøver virkelig, og jeg kæmper for det, fordi jeg elsker YouTube. Og jeg synes faktisk, det har gået mega godt indtil videre. Jeg er også rigtig glad for, at jeg er kommet med i Maze. Der er bare så mange dejlige, skønne mennesker i Maze, altså. Jeg troede aldrig i mit liv, at jeg skulle møde så sjove mennesker. Altså, der er gaming, og der er folk komikere, og mange af de skønne. Jeg er jo beauty-kategorien. Nå, men jeg bruger den her mascara. Jeg bruger to forskellige mascara. Men i dag bruger jeg den her fra Omflame The One. hvad hedder det nu? Jeg plejer faktisk at bukke mine øjenvipper, men det gør jeg ikke lige i dag, fordi jeg skal ikke det store yderligere. Men jeg synes mest, det er mega fedt. Jeg synes, det er mega fedt koncept, og vi har bare de sødeste chefer. De er så søde, og der er så godt sammenhold, og folk de snakker sammen og laver aftaler på kryds og tværs, og det er mega fedt. Altså, jeg glæder mig så meget til at se dem alle sammen igen. Jeg savner nu. Nu fik jeg noget på den anden ting. Nå, jeg savner den faktisk. Men der kommer jo til at ske meget mere med Maze, jo. Jeg har også ikke blogget så meget, som jeg plejer at gøre på min blog. Altså,
Jeg har lavet knap 30 indlæg på den her måned, og det er jo mange, ikke for nogen, men altså jeg plejer at lave de der 50, 60, 70 indlæg i måned, så for mig er det ikke særlig mange. Nu er jeg sådan så lidt ved at være færdig med at bruge den her mascara, så bruger jeg også den fra Medina by Gosh, da Happening Mascara hedder den. Jeg kan bare godt lide at have to mascara på, også fordi det er to af mine yndlingsmascara, og de er bare så gode. Jeg håber, at I kan se med her. Nå, men altså, hvor kommer I fra, og gamle er I, og hvad synes I om YouTube? Der er startet to nye YouTube-kanaler op, altså Yes Play og Maze. Jeg er altså i hvert fald personligt glad for at være ved Maze. Altså, jeg har ikke noget imod. Jeg synes faktisk, forresten, det med Yes Play og Maze, jeg synes, der er mange af jer, som har sat det sådan lidt op. Altså, ikke det lige præcis, I er, men bare for mange kommentarer, der er kommet fra både på Maces og vores, eller Maze og vores egen kanal, hvor vi bliver faktisk svinet til og siger, at man er Maze er bedre, er Yes Play er bedre, og der er selvfølgelig også nogen, der skriver, at Yes Play er dårligt, men jeg synes bare, at man skal lade være med at sætte os op sammen, fordi vi er jo YouTubere, og vi skal jo ikke være fjender, for det kommer jo ikke til at ske. For de er jo så også nogle søde mennesker derovre, det tror jeg gerne på, altså jeg kender, altså jeg har skrevet og snakket med IQ, og jeg synes faktisk, han er en rigtig sød fyr, så det er jo ikke nogen, man kommer til at have noget imod. Nu har jeg færdig med øjenvipperne, men altså det er jo, jeg skal selvfølgelig tage det der træls af. Og så vil jeg gerne have, så har jeg den her lip liner, som er gennemsigtig fra Rimmel London. Monstery. Jeg plejer bare lige at have den rundt om mine læber, fordi så jeg ikke får alt muligt på min ud over mine læber. Og så vil jeg gerne vide, hvor mange gamle I er. Altså, gamle I er. Hvad I går og laver. Hvad synes I om, ja, hvad synes I om livet? Jeg ved godt, det lyder lidt mærkeligt lige nu, men altså. Jeg synes faktisk, det hele går godt. Man plejer bare at sådan, du ved. Jeg plejer hele tiden at sige, at man skal aldrig give op, og man skal være sig selv, og det synes jeg da bare, man skal, ikke? Puha, jeg har lige glemt noget her. Det er forresten min børste fra Sigma. Kan vi sådan her. Heroppe. Og var det bare lidt træls, det her. Nå, men så må jeg tage make-up fjerner lidt senere. Jeg gider ikke til at rejse mig op lige nu. Nå, men jeg skal have min læbestift på fra Medina-serien Armating. Det her, det er Smoothie, hedder den. Sorry, men jeg elsker den her læbestift. Det gør jeg faktisk. Den er så god. Og den er. Fantastisk. Så nu er jeg faktisk færdig. Nu skal jeg ind og gøre noget med mit hår. Og synes jeg, at det sidder fint. Meget naturligt, og der er ikke så meget på. Selvfølgelig kommer der nok en video med min concealer og primer og bla bla bla. Jeg håber, I kunne lide den, og husk at kommentere og skrive alt muligt til mig. Jeg skal nok svare jer så hurtigt som muligt. Hygge jer.